Now you heard that you play in Stility Sprout, so why you first lead for Bowsit, was it man, the after I also stolt for the at the Danske Deuwe, the Anneken, the Arbeid, the Wieger here till it from Deuwe studio till Deuwe in hele werden. Men ikke kun til døve, det er også til hørende. Alle er velkomne. Der er flere grunde til at begynde en akademisk sommerskole for døve. En er, at jeg er personligt interesseret i det, bestemt at min svigerfamilie brugte tegnsprog, og jeg synes, det var meget fascinerende. Mens jeg læste linguistik på universitetet, hvor det var så opmærksomhed for tegnsprog. Det fik jeg så ind i min uddannelse. Da jeg så kom til Aarhus, så var der også interesse i tegnsprog og døvende situation. Så derfor tog vi også initiativet sammen med Danske Døves Landsforening at begynde disse kurser om sommeren. Og nu er det også sådan, at to af mine kollegaer var med til at udgive en bog sidste år om verdens tegnsprog, så der er en hel del interesse for det her på Aarhus Universitet. Dem, der underviser, er altijd døve. Det prøver vi i hvert fald, og det har vi også set, at det har en effect på die Danske døve, en die denken, wow, wie wist ik dat wie som døve ook kunnen hebben een POD in sociologie of in antropologie. Onderwijsing is natuurlijk voor dem die kennen tegenspraak, maar ook voor dem die ik kennen tegenspraak. Zo moeten de voorgaan en de toestoorschermen in onderwijsingslokalen. Eén wijze, voor example PowerPoint of film, of de ander wijze een tegenspraakstolk. De onderwijzer voor internationaal tegenspraak, of de zitten twee tolken daar, de tolken daar van internationaal tegenspraak, die Dansk tegenspraak. Of de wijzer is ook voor een scherm. Of daarachter blijven de overzet van Dansk tegenspraak naar Engels. Zo alle de ik deuwen die ik vullen met, of die ik vullen met voor Engels. Hvert år underviser der i forskellige emner på, døvestudiet. Vi har haft en antropolog, vi har haft en socioloog, vi har haft en linguist som er specialist i tosprogethed. Og i år har vi en professor fra Tyskland, der underviser både i tegnsprogslinguistik, men også i tegnsprogstolkning. Så han underviser i det, som man også kan se foregår der. På stedet selv. Et af mit yndlingsudtryk på et tegnsprog, som er indianer tegnsprog, som jeg også er interesseret i, det er det her til hvide mænd, og det minder mig nemlig lidt om denne tegn, som betyder skør, skør hvide mænd. Men når man, jeg tænker selvfølgelig som linguist også på struktur, og en af de sjove ting, som jeg synes er interessant er, når man stiller et spørgsmål, for eksempel, er du hvide mand, så gentager man pronomen, så siger man. Jeg synes, jeg er en af de mange fascinerende ting med tegnsprog. Jeg er som forsker selvfølgelig meget taknemmelig i, at Aarhus Universitet er med til at organisere og promovere disse sommerskoler. Som tiltrekker folk fra hele verden. Vi har haft folk fra Singapore, fra Australien, fra Belgien, fra Norge og selvfølgelig også fra Danmark.